Blitzmeister! Blitzmeister! Goddag knækker, og velkommen til en ny video. I dag der skal vi skifte cylinder på Hot Miss. Som I kan se, så er jeg godt gang herinde jo. Det er klamme originale pis. Jeg kan godt se her, det er fandme... Det ser sgu ikke for godt ud der. Den ser fint nok ud indeni, men så skal vi have Polini Sport på. 50 kubik. Så det er bare det, vi skal i gang med nu. Jeg vil lige få taget det her ud, så jeg vil lige få en bedre timelapse af det. Så det er i orden. Som I kan se, så har jeg så fået det her gamle stempel af. Den er helt deform her på toppen, jeg ved ikke, om I kan se det, men den skulle gerne være sådan lidt oval i det, men den er bare helt flad i den ene side her, sådan rundt herovre. Så det skal den helst ikke være, så det er godt, vi lige får lov at skifte nu. Så lige kigge til nålelejet her. Ja, det ser faktisk fint ud. Men jeg har jo købt ny Polini nåleleje, så det tænker jeg bare, jeg giver den. Så det er bare det, vi skal i gang med nu. Så er der kommet ny Polini Sport på Hot Missen. Jeg fik ikke lige filmet det, fordi det var, det var sgu lidt bøvlet, den drillede lige lidt. Men nu får jeg lige smækket tændrør og udstødning på, og så prøver vi først at opstarte og se, hvordan det lyder. Så er det sådan en først opstart. Og så er den M10 til, vi skal skifte dyse i og karburator. Ja. Ikke godt, Thor? Jo. Satan. Du er i gang med at tage luftfilter af nu. Ja. Giver du flytte dig? Ja, jeg flytter mig lige, ikke? Når Præsi, han siger det. Din store fede knæk, mand. Kom så lige to. Ej, det må man ikke sige på YouTube, jo. Ej. For satan. Den er den samme fejl. Det er det samme, som er i sengen. Den er alt for stor. Ja. Kan du enten mindre? Vi finder lige en mindre, fordi det er ligesom min pik, det her. Den er alt for stor til kvinder, det jo. Ja. Det må man heller ikke sige på YouTube. Ej. Det gør vi det jo, fordi vi er nogle vilde nu. Ja, vi er nogle vilde sataner da. Nu vil få det rigtige værktøj jo, så vi kan komme videre. Ja. Ej, det var pille lov. Så. Kom nu ud. Så må du lige så stille. I røvhullet. Ej, den skal lige løsne lidt mere. Nå. Ja. Nå. Kommer islænderne hjem? Kommer de hjem nu, eller hvad? Så! Nå, for fanden. Så luftfilter. Så fik vi luftfilterne af, jo. Så skal vi bare... Den ligger der. Lige se her, jo. Nu kommer hun, som vi kan se jo. Han nuller lidt. Nuller lidt. Bare nuller hende lidt, så bliver hun glad. Ja. Så kommer Cabo af. Så skal vi lige have gaskabel. Nej, giver du levere. Okay. Vi behøver sgu da ikke have gaskabel af. Så du vil se godt dernede. Og den fucking her, den ser fin ud, som I kan se. Den er rigtig pæn og bold, jo. Fanden. Fordi det er en fin knaller, jo. Men pakningen her nede på karburatoren, den falder jo sådan set af, men det er jo fordi den er... Det er fordi vi det er fjerde. Nu pisser du med benzin. Og så ligger dyseren. Og alt muligt andet gøj. Dyseren. Benzinhan. Og filter. Ja. Vi skal have noget at tømme tanken i. Og jeg har lige fyldt den op. Ej, ja. Jamen det er derfor, du skal have noget rent at fylde i, og det skal være i hvert fald 5 liter, den kan være i. Ikke også? Du kan ikke bare fylde i en benzintank. Rigtig fin Kia, der holder der. Nej, fordi det er blandet olie. Er det blandet olie? Ja, det er. Ja. Nu tapper vi tanken. Nu tapper vi lige tanken. Som vi kan se. Hvad for noget? Det er sgu da klart, når den alt virker, der er et slangen hopper af heroppe. Jo.
nej. Fanden, mand. Det er sgu da derfor, mand. Det er sgu da derfor, det virker jo. For fanden, mand. Slanger har vi det jo. Så har vi fået sponsoreret stol af Thor. Modder. Thors Modderlene. Madeleine. Og kæft, det er lækker. Jamen, når slangerne har været, så sætter du selvfølgelig på igen. Nu prøver vi lige at samle det igen. Det kan godt være, at vi ikke skulle behøve alt det her jo. Så jeg kommer tilbage. Lad være med at prikke mig i øjeblikket. Ja, sorry. Det er anden gang. Samler vi lige Capo. Igen jo. Yeah. Fordi det, hvad her det... Så skruer han Så der. vil det være, at vi behøver ikke at sætte nye dyser i, jo, men det må vi lige finde ud af, jo. Det er jo derfor, prøv at høre. Det er fordi, når man laver scooter jo, så er det jo finpudsning. Det tager tid, man skal være tålmodig. Så når man dyser og karburator, det tager kraftedeme tid. Det gør det. Og det er fordi, at så, når du har for lille dyse i, så får den jo for lidt benzin, det er jo klar. Ja. Og når du har for stor dyse i, så kan den jo ikke trække. Så er det Og det kan vi have. Og du skal over ikke på nålen, hvis det er sådan noget fin pudsning. Ja. Men så skal du også have rigtig tun, før det begynder at... Og være kras. Ja, det er jo. Før det begynder at komme Det er jo ikke forskel. rigtig tun, men det er tun. Det er skoletun. Ja. Skoletun. Ja, goddag. Kom lille barn. Og det er, fordi du er interesseret, eller hvad? Ja. Ja, Du må da ikke kigge på YouTube. Nej, undskyld. Undskyld. Man, jeg er fløjen efter. Rigtig fin udstøtning der. Ja, du prøver den også. Han har fået den på her. Ja, det er fandme godt med dig, mand. Den drypper. Det er super lækkert. Jeg elsker, når pivnissen den drypper. Så det vil luftfilter på nu. Vi putter bare lige middel til nu. Ja. Det er lige med en enkelt bold. Så får den lige en lille stram. Og så prøver vi lige at starte den op igen. Og så lige tage måske en lille nulletur ude på vejen. Lige lidt derude. Lige lidt ned og så hen. For lige at se om det bare kunne være det var problemet, fordi slangen var faldet af. Ja, men så er der ikke for det bare for serum, du. Ja. Vender lige tilbage. Så prøver vi lige. Vi konkluderer, det er vist ikke helt det var problemet. Så er det egentlig penge ude af vinduet. Jeg tror, vi skal have en anden dyse i. Ja, det skal der i. Det tror jeg, vi skal, fordi den trækker ikke så godt længere. Eller det har trukket bedre i hvert fald. Det virker ikke. Nej. Vi skal have en dyse i. Nu kører vi lige ind på plads. I pit igen. Vi skal Vi skal lige have en ny filter. Så skal jeg ikke klemme. Så, nu klemmer vi sådan er Benno ikke røg ud jo. Ben. Og så ser det sådan... Ben betjent. Han bor lige om bag ved mig. Gør han? Ser sådan Han bor lige om bag ved Han er farlig. Nej, det er han faktisk overhovedet ikke. Han er ramme. Han er meget rar fyr. Ja. Gammel landbetjent. Så er du godt Ja, på jeg bag. mig. Giv slip. Hvor fanden? Den går bare lidt stram en gang imellem. Men det skal hun jo. Så presser du bare igen og holder. Nu holder vi igen, fordi nu Du kan lige om på den anden side, fordi så forstyrrer du ikke mig. Om på den anden side. Vi skifter lige lokation. Så presser du bare her. Pres godt til. Presser du til? Det er i orden. Godt. Så er der sådan ny, så skal vi lige... Skal vi lige have filteret af, så det nye det kan komme på. Så det kommer. Det er det jo. Som du kan se, vel lige. Ui, den sprøjter. Ja, det er jo ligesom vi kender mormor derhjemme. Ej, nu begynder der at fandme lige. Ej, det vil være lidt klamt. Ja, det vil jeg faktisk. Oj. Hold kæft, det er bare noget, der giver stiv piv sådan helt ny der. Det er ikke helt Og rigtigt. for selvfølgelig, når der står pil på, så er det den vej, benzin skal løbe. Ja, Så når pilen, så du kan... du skal lige holde din kæft. Du, Når pilen den går ned, ja, så skal du fordi benzin, det skal løbe ned. Og hvis du har en pump på... så du kan ikke være mongol og vente. Hey, hold lige kæft. Hvis tanken den er under din karburator, så er der selvfølgelig benzinpump på. Yes. Det er jo klart, for så det kan ikke komme selv. For når der er, tanken den er under karburator, så er der jo vakuum jo. Lige præcis. Vi har en klog mand på holdet. Ja. Også den eneste. Vi andre, vi De er her bare. kan ikke bruges det som måde. Det var det far han altid sagde. Det må man ikke. Nej. Au for helvede! Hold kæft, Gud. Så. Nu åbner vi op for hende her. Så bare... giv slip. Så glider hun lige i. Det er ikke helt ringe, det der. Det er gode sager. Det er kraft, Så det er. Voldemor, hun sagde. Ja. Så er der ny filter i.
Det er fandme lækker. Kæft, det er lækker. Se hvor fin og ren den er. Og så har jeg jo selvfølgelig købt nye... En svinhane. Og til en popcorn. Med sådan en CPI popcorn. Men den passer også til hot. Det er fordi, det her det er jo universal. Det her gevinde, det er jo egentlig bare det eneste, der skal passe på. Og så de her, de er jo egentlig ens på den anden. Ja, de skal bare kunne passe på slangerne og i gevindet. Så nu tænker jeg lige, at vi skifter den over. Og så tager vi lige tilbage, når vi lige har fået den skiftet. Ja. For fanden. Så har vi taget dysen ud. Og den er selvfølgelig beskidt. Så det er ikke så godt. Men det er renset. Vi har fået en fin knation her. Så har vi fået sådan en sæt her. Fin dyssæt der. Og så kan vi lige få... det er bare fordi Hansen, det er det billige. Ja. Det er ligegyldigt, når det er hot. Vi prøver med en 80'er. 75 her. Jeg tænker, vi skal prøve med en 80'er. Og så har jeg en... Yeah. Ej, for satan! En 88. Nej, Jeg har en det er 88. lys. Er det 75 eller 78, vi er oppe i? No, I'm Danish. I'm Danish. 78 eller 75? 78. 78. Vi prøver med en 78. Og det er den, ikke? Jo. Så for fanden, nu er det varende. Og der er bøller i byen, hvis I kan høre det. Det tror jeg ikke, de kan. Nej, det er motorcykler, man. Du ser rigtig fint der. Så er der jo dys Så jeg lige at holde øje med særne, jo. Og så burde vi... Skal du have en bold? De ligger der. Og det er jo altid den rigtige, ægte mand, der skruer jo. Og hvem er det jo? Det er mig! Det er Præsvi, og det er vise Præsvi, vi har her. Krigskongen. Krigskongen, der filmer. Så er det bare på og svin der. Ja, Op i mig. Ej, det må man sige på YouTube. Fanden må nok komme op i ham, jeg skal. Hold en kæft, Hold kæft, Oscar. Ja. Fandme da træls i dag. Ikke også? Au, nej. Ej. Ja, hvis man er lidt mongol, så kan man ikke styre det væk. Så. Det går ikke helt godt, det der. Hold din kæft ud. Ej, ja. Det er gur. Høj, det er god Karsten. Høj, det er god, Karsten. Ja. Now we have get it on. 78 og dys i. Skal vi have luftfilter på? Og så skal vi lige ud af nulleren bedt tur. Ej, for satan. My Hvad pipi. fanden? Hvad fanden? Hvor er Ej, bolden? det må vi ikke. Hvor fanden er bolden? I think it's under here. Ah, No. Problem. Der ligger en bold der. ah, det er til luften. Problem. Vi tager den. Den ser rusten ud. Det er rusten, så er det godt. Fordi så ved man det. Hold i lang tid, Ja. så holder det også lang tid igen. Det er også Så holder det. Så ved man det. Så fik jeg altid via morfar. Tag hjelmen, og så skal vi have hjelmen væk. ses vi ude i vejen. Ja. Igen. Ses ud vejen. Farvel. Så er først opstart på 78 dys. Skal lige noget benzin i, jo. Det er elstart, det er ikke godt. Det er Skal jeg lige give den et kig? Ja. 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 Giv den gas, Daddy. Ja, hold. Nej. Er det ikke bøv, så? Det gjorde vi så allerede, det er jo. Nu skal vi her, ikke også? Så lyder det meget bedre. Så selv i hvert fald. Kører meget bedre.
Før med 72 bil, så kunne jeg ikke holde den på jeg vidste antal kilometer, fordi så ville den have mere benzin. Den her savne smutter. Vi kan lige prøve at smække 78. Nej, det er ikke han endnu. Vi kan prøve lige at smække 80 i. 80, yes. Ja, og se om det ikke er i orden. Så har det med, hvad fanden, 82. Vi vender lige tilbage. Ja, det skete meget hurtigt. Meget bedre kan jeg sige, den trækker jo som en drøm nu. Ja, jeg har lige fået skiftet cylinder. Meget bedre. Oj! Det var det faktisk. Men det kører meget bedre nu. Så er det tomme gange. Ja, den stod lige lovligt lavt. Nu prøver vi lige at... Den her gang har vi selvfølgelig hjelm på. Det har vi haft alle gange. Sidste gang der blev den stjålet. Jeg har kørt ned af. Der kom en... ja, sådan en af de misfarver. Ja. 80 er lys. Hvad for noget? 82 og måske lige lovlig møg. Når der bøller deroppe og lovlig knaller. Hold kæft en bøsse. Ja, vi kører skoletun, slap af, mand. Det er ikke en bøsse, ham der. Hvor tror jeg? Ja, standard kobling. Ja. Det vi har fundet nu er konkluderingen af det her, det er, at vi har fundet den perfekte størrelse dyse. Og nu giver vi ikke med i dag. Ej, hold. Nu går mig. Tak for i dag. Mig og Presse, vi går ind af. Tak fordi I så med. Like og subscribe og helt det pis der, ikke? Nu går vi ind af. Du må have pisse god dag. Ja, morgen. Farvel.